Hej, den bedste måde at sende penge til udlandet på, det er ved at bruge en service, der hedder Revolut. Under beskrivelsen til den video her, der finder du et link, som du skal oprette dig igennem, og så kan du sende for 0%. For eksempel, du kan veksle fra kroner til euro inde i Revolut-appen, og efter du har vekslet dem, så sender du bare til den person, du har brug for at sende til. Eller du kan tage dit Revolut-kort med til udlandet, og så hæver du bare for omkring 1.500 kroner. Og så bliver det stadig 0%. Deres reviews. Nogle er positive, nogle er negative. Hvis man kigger op igennem, så er problemet det, at du skal ikke have dine penge der inden for lang tid, fordi nogle gange så spørger de om en masse papir, og hvis du ikke har dem, jamen så lukker de din konto. Så du skal simpelthen have pengene ind på Revolut og pengene ud. Det vil sige, at du bruger bare din danske bankkort, eller hvad du nu har, smider penge ind på din Revolut-app, og derfra så sender du dem videre. Eller når du har dem på din Revolut-app, så har du dem også på dit Revolut Mastercard. Og det Mastercard, der stikker du bare ind i en automat i udlandet og hæver. Så ikke behold pengene hos dem, men lige snart de er kommet ind, så skal de også ud. Så fungerer det, men du skal ikke have pengene stående hos dem. Det er ikke en bank på den måde. Det er bare en springbræt for dine penge til det næste sted. Men generelt, det er min kommentar. Never an issue.